Det er desværre sådan, at slangebid i mange år har været negligeret. Faktisk i 2017 blev det anerkendt som værende en af de mest negligerede tropesygdomme i verden af World Health Organization. Det kan godt være, det ikke er et problem, vi har i Danmark, men det er et problem, vi har som mennesker. Der er folk, der dør af det her, der er folk, der bliver blinde, får noget amputeret, bliver sendt ud i fattigdom og gæld. Når vi har teknologien til at gøre noget ved det her, så er det da bare med at komme afsted. Jeg hedder Jonas. Jeg er co-founder og CEO i VenomAid. Mit navn er Cecilie Knudsen. Jeg er co-founder af VenomAid Diagnostics, hvor jeg også er CSO. Ideen til VenomAid opstod i forbindelse med, at vi begge to har arbejdet med at udvikle nye og bedre former for modgift. Så en af de ting, vi prøver på at gøre, det er at i stand gøre læger til at diagnostisere deres patienter tidligere. Det, der sker i dag, hvis du bliver bidt af en giftig slange de fleste steder i verden, så må du søge lægehjælp. Det lægen så gør, er at se på, hvilke symptomer du har. Det kræver læger med meget, meget specialiseret viden om slanger. De skal vide, hvilke slanger der findes i området, og hvilke symptomer de forskellige slanger kan give. Og de her symptomer kan overlappe virkelig, virkelig meget. Så medmindre man bare er ekspert, så er det utroligt svært at gøre. Hvis du kommer til at give den forkerte modgift, så virker den modgift egentlig ikke mod den gift, der er inde i din krop. Uanset hvilken modgift du får, så kommer der til at være side effects, og det betyder, at du ikke kun skal overleve den gift, slangen har sprøjtet ind i dig. Du skal faktisk også kæmpe med de her side effects, som kommer ved at have fået en modgift, som i det her tilfælde slet ikke modvirker giften. Så den test, vi er ved at udvikle, baserer sig på en teknologi, som hedder Lateral Flow Assay. Og det er egentlig samme teknologi, som man kender fra de der graviditetstest, man også kan købe i supermarkedet. Så det er egentlig noget med, at man bare tager en prøve fra patienten, det kunne være blod for eksempel, og så dypper man egentlig bare den her ligesom papirstrip ned i prøven. Og så er det helt simpelt at aflæse. Der er en kontrollinje, som skal lyse op, og så er der ligesom sådan en stregkode med tre streger. Og så ved man, hvis det er den øverste streg, den stregkode, der lyser op, så kunne det for eksempel være en klapperslange. Så ved man ligesom derfra, så skal du have en klapperslange udgift. Det, der er super, super kraftfuldt ved den her test, det er, at det er standardiseret. Så uafhængigt af, hvilken læge, der skal diagnostisere et slangebid, så vil den her test altid fungere på samme måde. Hvis du kun har lægens tilgang til at diagnostisere, så er der kæmpe meget varians fra case til case. Og det er den her standardisering, vi tror, kan skabe sindssygt meget værdi inden for slangebid. På verdensplan bliver der bidt mere end 5 millioner mennesker årligt. Hvis vi kigger langt frem, kunne vi selvfølgelig godt tænke os, at alle de her 5 millioner mennesker har adgang til en test, der alt efter hvor de er, kan give den hurtige og præcise diagnose, så det så tidligt som muligt kan få den rigtige modgift, og derved slet ikke gå rundt og bruge tid på at anskue slangebid som værende et problem. Ligesom vi her hjemme i Danmark heller ikke tænker på, nu skal jeg lige passe på hugormen eller snoren, når jeg er ude at hike. We'll be right back.